efteråret er nok min yndlingsårstid. Jeg elsker stemningen, farverne, hvordan den indbyder til, at vi sætter tempoet lidt ned og skruer op for hyggen. Og så elsker jeg også at klemme på om efteråret med lag på lag på lag og masser af lækre materialer og varme nuancer. Så i dag har jeg lavet en efterårslookbook, hvor I kan lade jer inspirere noget af det tøj, jeg er allermest glad for at gå med i øjeblikket. Det meste af det kan I stadigvæk finde i butikkerne, og jeg har linket alt i et blogindlæg, som I kan finde inde på emmamartini.dk. Det første outfit er et meget klassisk Emma hverdags outfit med jeans og en lidt pænere top. Udover der har jeg også en strikket vest, som er lidt nyt for mig. Det har været super moderne her på det seneste, og det her er den første vest, jeg ejer fra La Ulle, og jeg er så glad for den. Indenunder der er der også en top fra La Ulle, som har de her smukke, karakteristiske ærmer, som virkelig giver et fint og sådan lidt mere stilet look, selvom at den stadigvæk er utrolig behagelig på. Øreringene de er fra Lea Høyer, og dem har jeg været glad for i flere år, og jeg bruger dem flere gange ugentligt og får altid så mange spørgsmål til dem. De er helt unikke, og du kan få lavet dine egne husdygtige Lea. Til næste outfit har jeg en virkelig lækker, varm og vamset frakke fra Partout på, og inden under den er der en kjole fra List. Det er den her smukke, brune nuance og med lidt længere ærmer, end modellen normalvis har. Det er deres wrap dress, som jeg også har været rigtig glad for at bruge, også som gravid, fordi at den var god til lige at gemme topmaven i starten af graviditeten, og der var masser af luft i kjolen, også dengang maven blev ekstra stor. Og jeg bruger den stadigvæk, hvor den er armevenlig, og så er den bare utrolig behagelig at på, og man føler sig altid godt tilpas. Den passer både til finere anledninger, og jeg bruger den også til hverdag med nogle lidt grovere støvler. Til det næste sæt her har jeg en af mine nye favoritter på, som er den lange vest fra La Ulle. Det er en super lækker brun nuance, og så er vesten så smart, både fordi den luner en lille smule her til efteråret, så man kan bruge nogle af sine sommerfavoritter lidt endnu. Jeg bruger den meget over kjoler til lige at tilføje et ekstra lag, og så er det drønsmart, at man også lige pludselig får et sæt lommer med til sit outfit. Jeg synes, den ser super fin ud over sådan en skjorte, og binder outfittet godt sammen her, hvor jeg har den over min absolutte yndlings jeans, som er Ace-modellen fra Weekday. Øreringene er fra Sorelle, som er min dygtige veninde Camilla Julius virksomhed. De laver de her smukke perleøreringe. Jeg er ret vild med den her barok ørering, hvor at man har de her store, store perler, og de laver dem også i lidt mindre og lidt mere diskrete udgaver, så dem kan jeg virkelig anbefale jer at tjekke ud. Vi fortsætter i bedste lag på lagstil, hvor jeg nu har taget en kjole uden over en striktrøje. Det er måske en lille smule atypisk, men jeg synes, det fungerer helt vildt godt. Kjolen er fra List, og jeg brugte den igennem sommeren bare med bare arme, hvor den var dejligt luftig. Og nu er jeg så begyndt at bruge alt fra bomuldstrøjer til striktrøjer til skjorter og andre kjoler indenunder. Det er en rigtig god måde sådan at forlænge garderoben med en lille smule sommergarderoben, ved at du kan tage de her lag udenover. For eksempel kan du gøre dine sommerkjoler lige en tand ekstra lange. Det er også virkelig fint over jeans. Man kan bruge den på alle mulige forskellige måder. Jeg kan godt lide til sådan lidt mere feminint outfit som her, og bruge et par lidt mere grove støvler til at style det på den måde, sådan at der kommer lidt balance i regnskabet. Til det sidste outfit, jeg vil dele med jer, har jeg igen taget den her vest over, og den har jeg taget over en rullekrave, faktisk en rullekrave fra H&M's herreafdeling. I kender det måske, man hapser kærestens tøj lige så langsomt, og det her det er en virkelig fin rullekrave, som Simon havde købt, som lige så stille er blevet min. Og jeg kunne sagtens finde på at gå ind i H&M's herreafdeling og finde den i andre farver også, for den er super lækker i sådan en cashmere kvalitet.
Jeg har også strik i, som underdel, hvor jeg har en nederdel, som er lavet af uld, og det varmer helt vildt dejligt. Det kan virkelig anbefales at have sådan en uld nederdel også til at bruge indenunder sine kjoler, for at de på den måde bliver varme nok, så du kan bruge dem, når at, vi lige så stille går vinteren i møde. Alt det tøj, jeg har vist jer i dag, kan mixes på kryds og tværs. Du kan bytte om på striktrøjerne, om på nederdeler og bukser, hvis du er mere til det ene end det andet. Jeg har meget sådan en farvepalette, jeg godt kan lide med de her sådan lidt mere brune naturnuancer, men man kan også sagtens smide noget print eller noget farve ind, hvis man er mere til det. Jeg håber, at I har syntes, det har været inspirerende at få et lille kig i min efterårs basis garderobe, kan vi vist godt kalde det. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig, rigtig dejlig dag.